Det er godt rykket fri her af Victor Torp, som bliver lagt ned her, også så det skal koste en advarsel. Den her gang får Patrick Olsen lov til at sparke frisparket med højre. Den ligger godt ind mod Tingager, og det er tæt på, at Munksgaard kan kaste sig ind i den. Thorsteinsson. Han kan gå begge veje. Det bliver venstre. Velgør dig. Det bliver højre. Og et skud på mål. Og findsomt af Thorsteinsson. Som man ser her, den der, hvor han kommer ned der og laver sparkefinden ind over, og så sparker på mål. Selvfølgelig kunne han lægge den over, helt over til Patrick Mortensen. Men når det så er sagt, så er det en fin, fin aktion. Godt spillet af Gift Links. Der er fri bane for Munksgaard, der anker på mål. Mikkelsen tager det fuldstændig køligt. Meget bedre ude i OB, og også et bedre ude i dag for den sags skyld. Men det her, det er et af deres store problemer. Patrick Mortensen, kanten af feltet. Han går på mål. Friskt, farligt tryk på de her standardsituationer. Olsen, godt med luft. Patrick Mortensen snitter. Det bliver clearet af to omgange. Det er, at de kan skabe et selv her. Nu er der i hvert fald endnu en kontra at arbejde med. Christian Jakobsen med frispark. Ja, det er igen Patrick Olsen, som er for langsom i sin bolder. Det er svært for Thomas Mikkelsen at komme ud af den her. Det gør han heller ikke. Han skriger, og der bliver samlet op derinde. Thorsteinsson klasker på den løse bold. Og AGF er foran med 1-0 mod bundholdet. Og det er igen Tingager, som et eller andet sted kommer først på bolden, eller i hvert fald får generet så meget her, som man kan se. Og så bliver der problemer. Thomas Mikkelsen kommer ikke rigtig ud af det, og der bliver ikke clearet. Ja, Kasper Jørgensen er jo faktisk lige ved at skulle cleare, og så kommer handsken ind foran fra Mikkelsen. Det er jo også topuheldigt for de to defensive folk. Det er noget kluder, og det ender med, at Thorsteinsson tegner sig for endnu et mål. Men ikke han kan gøre det præcis nok. Det her til gengæld vanvittigt præcist. Gift Links med træk udenom Kornvig ind centralt. Tingager kan ikke forvente hurtigt nok. Kornvig. Ja. Løfter den frem. Blume. Ikke offside. Ind mod Grønbæk. Opsamling. Patrick Olsen. Der kigger efter det nærmeste hjørne. Dybt her mod Warming. Krone. Kostrup kan godt sparke fra distancen, og det forsøger han også. Den bliver rettet af, og Krone kan ikke få afsluttet på den. En af børnene går i samspil her med Kostrup, som bliver taklet af. Dejlig afslutning, som rammer bagstiveren og går forbi. For 20 meter, altså det er altså godt sparket. Torp. Warming. Rundt om Munksgaard. En lægge bliver rettet af, den har han ikke styr på. Den skal bankes i mål, det bliver den ikke. Forsgaard rammer stolpen. Det er godt lavet her med Warming igen, som har været fremragende. Og så er det selvfølgelig Forsgaard, det er spørgsmål, han sparker sig ind på stolpen. Ja, jeg tror, det er hans højre knæ, det bagerste ben for højre, som simpelthen lige på knæskallen. Vi kan se det her. Bang! Banker ind på stolpen. Banker ind på stolpen, og det ser. Men det er klart, at der er ingen målmand. Og der er heller ikke mere tid. AGF overkommer lige netop Lyngby.